Jeg hedder Jesper Petersen. Jeg har Slamsugercentralen. Slamsugercentralen er et kloakservicefirma for professionelle. Det er byggepladser, entreprenører, det er forsyninger og kommuner. Det er der, vi er specialiseret. For byggepladserne, der leverer vi slamsugerservice. Vi leverer al form for sugning. Vi leverer højtryksspuling. Vi spuler beton og overflader op til 3.000 bar. Og vi leverer masser af tv-inspektion, som bliver brugt til kvalitetssikring. Vi er medlemmer af DTVK og kan så levere den form for tv-inspektion, som bygherrer efterspørger. Til kommuner og forsyninger, der er det jo deres forebyggende vedligehold af brønde. Det er vejbrønde, det er pumpebrønde, det er septiktanke, deres renseanlæg. Og den tager vi ud og suger og spuler, vedligeholder og gør ved. Så leverer vi tv-inspektion. Det er både selvfølgelig, hvis der er driftforstyrrelser på deres ledninger, men det er også til den almindelige vedligeholdsplanlægning. Slamsugercentralen er for professionelle, og det er typisk, at vi tager udgangspunkt i den enkeltes behov og finder en løsning til det. Det er sådan, at når vi har kontakt med en kunde, så er det jeg selv eller en af mine konsulenter, der kører ud, og så ser vi direkte på opgaven, hvad er det, der kræves, hvad for udstyr og mandskab skal vi have ud for at løse opgaven bedst muligt. Slamsugercentralen tager udgangspunkt i den enkeltes behov. Når vi skal arbejde med en opgave, så tager vi meget typisk ud og ser på den. Det er jeg selv eller en af mine konsulenter, der tager ud og finder ud af, hvad behovet er. Hvad maskiner skal der til, hvad mandskab skal der til, hvordan skal løsningen være, så vi får den til at spille rigtig første gang. Det er vigtigt for os.